Ja, jeg har ham her. Hør, hvorfor fuck render du og bander mine venner? Du skal jo ikke snakke til ham, sagde jeg. Han pønbatter sikkert. Han er den eneste. Ja, disrespekt. Du render og tager fat i bilen. Hvorfor gør du det? Og disrespekt var, fordi jeg ikke troede på, at han var owneren. Prøv at sige det, så man skal jo bare bande, bare fordi man ikke lige tror, du er owneren. Ja, 2 sekunder. Jeg er ved at skrive. Jeg skriver lige nu. Ja, det er nok et eller andet nej-menu, så bliver du også sikkert op på en band, hvor han er sådan mega taber. Kan vi ikke gå ind og sådan dislike stykker? Ja, bare for sjov, mand. Skulle det ikke for sjov, vel? Render og irriterer andre. Du rendte også og dræbte en. Jeg så det. Er jeg så blevet unbanned nu, eller hvad? Nej, han siger, det var bare for sjov. Og bare for sjov, så siger man, skal unbande mig lige nu. Eller er det i hvert fald ikke sjovt. Siger han noget om, han så har unbanned? Ja, det er så løgn, mand. Jeg så sgu da fløj rundt som en eller anden usynlig abe, og så smed en eller anden bilprop i hovedet på en. Sig til mig, han skal Ja. unbande mig nu. Er det også bare for sjov, eller hvad? Er det for sjov, at du render og dræber alle? Sig nu til ham, hvis det er for sjov, hvorfor han så ikke har unbandet mig nu. Ja, hvis det er bare for sjov, hvorfor unbander du så ikke ham den anden? Hvad? Ja, det kan du sgu da ikke sige. En hver kan jo rende og kalde sig en fucking owneren. Alle kan jo rende og kalde sig en owner. Og hvordan skal han så kunne vide direkte, du er det? Der var pisse mange, der render og lyver om det. Så kan du sgu da ikke bare bande ham, fordi han ikke tror på dig. Du kan lade ham gå, og så ignorere det i stedet for. I stedet for at være sådan loseragtig, og så... nej, han skal ud. Ja, flot, mand. Ja, hvorfor ombander du ham så ikke? Hvorfor får du ham så ikke herinde igen? En hver kan kalde sig en owner, jo. Okay, så du synes, han er flabet nu, åbenbart? For hvad? Bare fordi jeg ikke lige troede, han var owner? Ja, du er flabet. Du er flabet på grund af det. Okay, så jeg er flabet. Du skulle ham, der er en kæmpe stor pik. Du burde blive slået ihjel bare for at være sådan en kæmpe stor pik. Hør, det skulle da ikke være flabet for helvede. En hver kan sgu da kalde sig en fucking owner. Se mig, jeg er en owner, men jeg har bare ikke lyst til at flyve. Se mig, jeg er en owner. Du skal ud, fuck dig, hej. Det kan jeg sgu da også bare rende og sige. Det er præcis sådan, han er. Det var faktisk en rigtig god parodi på ham. Jeg sur røv, hør, at din mor ringer altså til dig. Det var vist din mor, ikke? Din mor ringede lige. Sidder og optager dig til YouTube, din abe, mand. Det bliver vist til alle. Alle på Steam. Alle sammen. Det bliver godt, så kan vi få lukket den lorteserver ned. Jeg glæder dig, mand. Jeg sender dig en link. Giv mig lige noget, jeg kan skrive til dig med. Så sender jeg en link.